Den industrielle revolution omkring 1700-tallet indebar, at håndværksproduktion blev erstattet af industriel storproduktion. Dette skete i tekstilindustrien, hvor der var sket en udvikling fra simpel håndværk til forlagsvirksomhed eller hjemmeindustri. Længe forinden det var der sket en udvikling, så klædehandlere købte uld, som de fordelte til spindere og vævere, som lavede tøj i deres eget hjem. Klædehandlerne afhentede derefter klæderne og færdigbehandlede dem, blandt andet ved farverier. En klædehandler kunne have omkring 2.000 arbejdere under sig. Denne tekstilindustrialisering var foretaget af to ting. Det ene var tekniske forbedringer, blandt andet ved Spinning Jenny, som blev opfundet i 1776, som kunne væve 15 gange så meget som en enkelt væver kunne. Og i 1820 fandt man så en dampdrevet maskine, som kunne væve det samme som flere tusinde spindere. Den anden forudsætning var stor import af råvarer, altså uld blandt andet, som de så bearbejdede i England og eksporterede til andre lande. Det var derfor, at uld og færdigudarbejdet klæder var en af Englands vigtigste eksportvarer, og det var forbudt at importere færdige klæder.